Goddag og velkommen til. I dag skal vi se herrenes finale fra sidste år, vel og mærket, i Sofia. Ja, de allerbedste senior herrer i verden, de kommer her til jer. Og vi skal se Martin Abildgaard som den første her. Den danske kanon. Stræk fuld til. Fuld en trif. Den er der ikke helt. Desværre. Det er fedt, han prøver. Ja, han går stort. Han går tydeligvis efter at prøve at komme i finale 2. Kom igen, Martin! Han manglede lige det sidste. Det er ærgerligt. Han var træt. Jeg synes, det var fedt, han. Armani Levena. Storbritannien. Ui, nogle ben. Meget trætte ben. Hoftefuld ind. Panisk hoftefuld ind. Vi ser den lige en gang til her. Han kommer lige til at bøje benene derud af fulden. Det mister han altså al momentum på. Og han tror vist også lige ud over Caleb Cave. Loop Loop, tror jeg han hedder på Instagram. Skal ned til en triple back. Kendt som slappe dubedelle hænder hos Ralf Enghoff, hvis man skulle vide hvem det var. Han er den internationale dommer. Ej, det er altså tæt på. Og en af bannerførende for tumbling i starten. Kane Brown, World Games mester. Forsvarende. Meget en Caden Brown-øvelse. Han er stoppet med at springe svært. Nu springer han bare pænt. Ja, det er også flot. Lidt høj whip der. Flot abstrakt. Er lidt presset, og så... Det er en fin lukkehul fuld. Christoph, den gamle hund. Meget gammel rev. Dobbelt strakt. Lukkehul out. Trivel baglænder. Det er en imponerende øvelse, det der. Meget flot. Han er ved at være oppe i alderen. Ja. Er han på alder med dig? Ja. Yeah. Jeg sidder så her. Ja. Og virkelig vist springrepertoiret der. Det er altså svært at springe og banke sådan ud af sådan en lukket full-out der. Han ser også tilfreds ud. God stil. Ethan McGuinness. Den nuværende verdensrekord holder. Strak full-out, dobbelt strakt. Strak Miller. Meget overbevisende timing. Hans juleben, de kommer ham ikke til gode i den Miller. Nej. Der kunne godt være en fodbold imellem. Men jeg synes faktisk, at han holder god stil hele vejen ned. Ja. Indtil der. Det er lige Milleren der til sidst, der må trække lidt ned, men... Kane selvfølgelig. Lægger sig lige under Christoph. Ikke et point. God fart dernede af. Han var tæt på kanten. Stor triple. Grim fodlåd. Yeah. Men de resterende syv spring var nydelige. Han har strakt i benet. Det må man sige. Kæmpe høj triple. Hold da kæft. Sømod. Baranimanden. Springbrættet. Prøver at boppe sværheden op der. Den kunne desværre ikke lige være der til sidst. Han får heller ikke alt momentum med ud af fuldfulden. Ej, han mister den der. Bøjebenen i transen. Han prøver alligevel på Miller. Ja, og det er jo det, når man ikke er garanteret et andet spring, så må man bare gå efter og gå stort. Christoph Willerton, Ethan McGuinness, Caden Brown og Axel Duriez er i finale 2. Flot udtale på den sidste. Tak skal du have. Strak full out. Strak fuld ind. Til baglænder. Skulle nøde i bobben for møg op. Han har altså gjort det der nogle gange, hvor han... jeg ved ikke, om det er, fordi han er sætter af lidt langt ude, at han ikke tør at køre, eller hvad det er, men... Han mangler lidt sværhed til sidst. Willerton, stræk fuld out. Stræk fuld ind. Meget lidt pæden. Stræk fuld fuld. Nødeligt. Stadig rigtig god stil. Man kan se, at han er kommet lidt op i alderen, fordi... At der måske for et par år siden godt kunne have været en Miller der. Ja. Men det var masser af point hjem. Ethan. Kanonen. Sværhedskongen. Stræk fuld fuld. Stræk fuld ind. Tæt. Lukket Miller. Sådan. Et meget sejt spring. Det er svært at få meget stil for det. Ja. Men det er en fed øvelse det der. Sværhed på 11,5. Til sammenligning så havde Christoph en sværhed på 9,9. Ja, det er noget mere. Ja, men Christoph kan vi så godt afsløre for lidt mere i stil. Axel... Dubiez? Får lov til at slutte af. Får klemt masser af sværhed ind der. Fed kombination. Strakt fuld ind. Dobbelt strakt. Lukket fuld fuld. Men der er altså kun én whip imellem. Ja, det er ikke mange der gør det der. Det ser meget solidt ud. Fedt. Og han kommer op og slår
Caden Brown med en enkelt tiendedel og snyder sig ind på podiet, eller sniger sig ind på podiet måske. Måske skal han have bobbet sværheden lidt mere op til næste gang. Christoph Willerson tager en sølvmedalje, og det er altså i samme arena, som han blev verdensmester for 9 år siden, og vi har en ny verdensmester. Australsk sværhedsverdensmester. Ethan McGuinness, 28,9, hiver sin første af måske flere verdensmesterskaber hjem. Han er stadigvæk ret ung, så han har tid til at vinde mange flere, hvis han kan holde kroppen i form. Det var VM-finalen 2022 for herrer i tumbling i Sofia. Tak fordi I så med. Ses senere. Ses næste gang.